Jeg står her med Nanok, og vi skal i gang med fjerde øvelse. Jeg står også med en kop kaffe, fordi at når man træner hund, sådan som vi gør, så handler det rigtig, rigtig meget om tålmodighed. Og så kan man lige så godt sætte sig ned og drikke en kop kaffe, og vente og være tålmodig. Og den, der er tålmodig, er også den, der får det, de gerne vil have. Men nu skal vi jo i gang, så jeg sætter den her. Fjerde øvelse. Det er rigtig spændende, for nu skal vi ud og gå. Nu skal vi faktisk få lille Nanok her til at følge efter os. De tre andre øvelser, vi har lavet, er jo simple. Den ene er, at han bare skal sidde der, og have en godbid bare for at sidde her med ro på. Den anden, vi lavede, det var jo det her med target. Hvor det er, at han rører hånden, den ene hånd og den anden hånd, og så får han et klik, hver gang han rører hånden, og så får han en godbid. Og det tredje, det var, at han skal have øjenkontakt. Det er derud, og så skal han kigge på mig. Han skal sige, hey, den der vil jeg gerne have, men kig op på mig for at få den. Det har han så fået. Fire øvelser. Rigtig spændende. Nu skal vi til at gå, og der er altså lidt teknik i den her. Med de her tre ting, som vi har gjort nu, har jeg lavet to ting. Jeg har skabt noget connection mellem ham og jeg. Så det vil sige, jeg har lavet mig selv til en værdi. Håber jeg, fordi nu skal vi ud og gå, så får vi jo se, hvordan det gør, hvordan vi gør det. Men jeg skal lige vise jer, at når jeg nu tager ham i snoren sådan her, jeg laver noget med fødderne, og jeg laver noget med hænderne. Og det er altså rigtig, rigtig vigtigt, at vi gør de forskellige ting, og vi ikke bare træsker, og vi ikke bare gør derudad. Et, så skal det siges, nogle gange så holder jeg ham i snoren i venstre hånd, og andre gange i højre hånd. Og når jeg gør jeg det altid sådan her. Altså, hånden er åben. Det er ikke noget med at holde fast og alt muligt andet, fordi han skal kunne arbejde i den her snor helt ud i 2 meter. Det samme er det igen, når jeg lige skifter hånd, altså sådan her, over i højre hånd, så har jeg den på ryggen i stedet for. Det er fordi, jeg gerne vil give ham godbidder med både højre og venstre hånd. Så det kan man. Teknikken i det, det er, at godbiden, som jeg har her, den kan jeg tage her, sådan her, hvis I kigger. Hvis I kigger her, så kan jeg tage den, og så gemmer jeg den med tommelfingeren. Det vil sige, det svarer jo til, at når han skal trykke på den her hånd, det er jo en target, det var det, vi lavede før, at der trykker han på hånden, og så kan jeg release den, kan I se, nu er den væk. Den er så tryllet ind i hans mund og ned i hans mave. Sjovt nok, han skal nok finde den, bare vent. Så det er det, vi jo bruger det her target til, at han skal gå pænt også. Højre og venstre fod. Nu går han på venstre side, det vil sige mit højre ben. Hvis jeg begynder at bevæge det sådan her, så føler han ikke, at jeg er i bevægelse, fordi resten af kroppen er rent faktisk henne hos ham. Så jeg kan jo godt stå sådan her. Det er jo ikke, fordi han ikke kan se, at jeg gør det, men han kigger op på mig, og det vil jeg gerne belønne ham for, fordi uanset hvad der sker, så bare kig på mig. Hvad skal jeg gøre? Kig på mig, så giver jeg dig en god lyd og fortæller dig, hvad du skal. Hvis jeg nu gør det med venstre ben, sådan her, så bevæger han sig. Kan I se det? Og allerede så er vi ude i trit. Så lad være med det. Så kunne den kloge sætte sig ned. 2 sekunder. Sæt. Så hvis du er etbenet og hinker, så går det godt. Nej, det passer ikke. Det er bare noget pjat. Så alle jer på et ben, I kan godt. Nej. Nu skal I se, det handler om, at det er at gå væk fra ham. Og når nu jeg går frem, sådan her, med det her ben. Altså jeg kan lige gøre øvelsen herinde, hvor jeg egentlig bare drejer rundt om mig selv. Jeg tager det her ben over. Jeg ved jo, at han ikke bevæger sig. Jeg åbner min hånd bagpå. Altså, nu har jeg den på ryggen. Åbner min hånd her, så han bare er der, så han har bevægelsesfrihed. Og så flytter jeg det andet ben. Og tager hånden ned. Bang. Flytter mig igen. Og tager hånden ned. Og hvor er hunden? Ved min side. Og hvor er det, at det kan betale sig for hunden at være? Ved min side. Det kan også betale sig at være foran, fordi det er jo de øvelser, vi har lavet før. Så det trækker han jo op af hatten. Det skal jeg jo så bare lige have ud af ham. Igen, lige så stille og roligt. At det foregår altså ikke foran nu. Men nu viser jeg det. Kom, dreng. Sådan der. Så nu gør jeg det igen. Jeg stikker altså af fra ham. Husk at tage benet, der er væk fra ham først. Stik af betyder altså ikke, at jeg skal ud og løbe på, og alt muligt. Vi tager det med ro på, stille og roligt. Men nogle gange skal jeg også, han skal være bag ved mig, men nogle gange kommer han jo foran mig, og så flytter jeg mig. Men se, hvordan det ser ud. Jeg tager benet frem, og så tager jeg altså hånden ned med det samme, den her. Kan I se? Der kan det betale sig. Jeg går altså væk fra ham. Også når han gør det rigtige, altså også når han går ved siden af mig, som nu vil han gerne foran, og det vil han jo gerne, fordi at det har kunne betale sig at sidde foran mig. Så det er ulempen, kan I se det? Så vil han gerne lidt frem, og så derfor kan jeg ikke stå og give ham en godbid nu. Jeg er nødt til at gå væk, og så gør sådan her. Og så kan I se forskellen på et stort A, eller store bogstaver og små bogstaver, det er, at
Det her, det er et lille bogstav. Det er altså, når det er herinde, når vi taler visuelt, at de skal se noget. Store bogstaver, det er helt herude. Altså, helt herude. Det kan hunden se på afstand. Og vi taler jo selvfølgelig kun 2 meters afstand, det er jeg godt klar over. Men han skulle gerne kunne gøre det på 50 og 100 på et givet tidspunkt. Sådan så kan I se der. Åh, han var lige i tvivl. Det er altså der, jeg får den. Og det kan betale sig at være nærheden af mig. Jeg går ikke sådan her med godbiden nede i sådan her. Og han sutter på den. Det kunne jeg godt bare gøre. Men så er det også... Det er for nemt, så skal jeg gå med en godbid altid. Det er ikke meningen. Men I kan se, jeg går væk fra ham. Det, og så får vi ham på den rigtige side, og jeg går ikke og kigger på ham. Det er ikke det, det handler om. Og så holder jeg væk fra kanterne. Prøv at se, hvad der sker, hvis jeg går hen til kanten. Nu laver jeg en fejl. Jeg går hen her. Så får han jo chancen for at skal snuse til alle mulige ting, der er der. Og det er ikke meningen. Nu lavede han ikke den store fejl. Men lad være at holde jer til kanterne. Hold jer ind til midten. Lige så stille og roligt. Og I kan godt se, jeg hiver ham jo ikke. Det er jo ikke det, det handler om. Det handler om, at han nok skal følge med mig. Så inviterer jeg ham ind. Det gør jeg sådan her. Og så ved han godt, at det jeg også ser sådan her, det er at komme hen til mig. Sæt dig ned. Smid snoren. Nu laver jeg noget, som vi har lavet før i de andre øvelser. Kom, dreng. Ja, hvad var det der? Tabte den. En target. Sådan der. Sådan der. Og så prøver jeg igen med den her kontakt. Sådan der. Så får han der. Det er altså 2 andre øvelser. Jeg kan ikke øve den første, for der skulle han sidde ved siden af mig. Det er altså noget, han kender. Nu kan jeg gøre det igen. Slå mig på låret, tryk på min hånd og få en godbid. Igen. Jeg går bare sådan her. Og vi har altså ikke været ude at gå de lange ture. Selvfølgelig har vi ikke det. Fordi det er jo ikke det, der skal til. Det er de 3 andre øvelser, der skal til, at det kan betale sig at gå ved min side. Lige så stille og roligt. Og hvem er det, der skal holde øje med hvem? Det er altså ikke mig, der skal holde øje med Nanok. Det er ham, der skal holde øje med mig. Nu går jeg bare væk. Så går han på den side der. Det vil jeg jo ikke have. Så flytter jeg mig herhen. Og viser ham det her. Springvandet derhen, det drikker alle vores hunde af. Og jeg kan sige, det er brøndvand, der kommer hernede fra den her. Hvis I kigger herover. Gammel brønd fra 56. Der var ikke andet vand her i huset, end det, der kom derfra. Og det er altså det, der nu bliver brugt til springvandet. Så det er helt almindeligt vand. Nu prøver vi igen. Han er færdig. Derhen med den. Og så skal jeg lige sige... Kom nok. Kom bare. Sæt. Den næste video, vi skal lave, bliver også rigtig spændende. Den skal jeg jo ikke lave nu, men jeg skal vise jer den, når det er. Det er faktisk en nej-øvelse. Hvordan at det kan betale sig at få et nej. At det faktisk kan give en godbid. At nej er yes. Det kan betale sig. Hold op med at gøre det, du gør. Kig på mig i stedet for og lave de her forskellige ting. Det viser jeg i den næste video, som er den 5. ting. Så vi vil træne lidt videre. Og så kan I andre jo se, om det kan lykkes for jer. Men husk at lade være at lave den her først. Lav nu de 3 andre ting først. Det er det, der er med til, at det er, at han gør det, han gør nu. Også jeres hund. Så god træning.